I næsten 9 måneder har et særligt ekspertudvalg arbejdet med et forslag til en ny skattereform. I øjeblikket får politikerne en fortrolig orientering her på restauranten Gyldne Fortune i København. Vi løfter sløret for den nye skattereform i nyhederne kl. 22. Hvis du vil se, hvorfor Kellogg's Cornflakes er så gode, så behøver du bare at lukke øjnene. Det er simpelthen så godt ud, synes du ikke? Kellogg's Cornflakes. Du har vel ikke glemt, hvor godt de smager. Har du? Selvfølgelig finder du alt, hvad du behøver til daglig i dit daglige supermarked. Zendium tandpasta i dobbeltpak i 2 varianter. Frit valg 19,95. Fra i morgen på gensyn. Af med kludene. Dynamo 3 Ultra er en ny formel, der vasker helt rent allerede fra 30 grader. Resultatet? Det taler vist for sig selv. Ny Dynamo 3 Ultra. Aldrig har renhed været så synlig og så blød. Jeg kan se tæt og nært og langt. Multipower. Jeg har fået mit unge syn igen. Selvfølgelig synoptik. Pepsi presents Michael Jackson Dangerous World Tour. Med Minirisk gør du en aktiv indsats for at modvirke allergi og overfølsomhed. Minirisk indeholder ingen optisk hvidt, ingen parfume, ingen overflødige tilsætningsstoffer. Minirisk-serien har alt til personlig pleje og vask. Minirisk er kærlig pleje af dem, du kan lide. De slapper af og er nu helt, helt afslappet. De glemmer fjernbetjeningen. Riddersport er det eneste, vigtigste. De må nu have fat i en af de mange forskellige slags. Når jeg knipser med fingrene, husker de kun Riddersport. Riddersport. Kvadratisk. Praktisk. God. For at skabe den nye MXT har Michelin analyseret alle de kørselsforhold, en bil skal møde. Vi har udregnet kilometervis af ligninger for at udvikle et nyt dæk med bedre vejgreb på alle veje i alt slags vejr. Et vejgreb, som holder længere. Det nye MXT. Holdbar sikkerhed i alt slags vejr. Netop. Ops har i denne uge tilbud på en helt nakkefilet per halv kilo kun 13,95. Ops. Billigst hver gang. Godmorgen. Godmorgen. Ja tak. Godmorgen. Ja tak. Har du flere stærke? Ja, selvfølgelig. Stærkt. F.E. Engel Arbejdstøj. Stærkt som bare. Quick Lunch. En del af den gode oplevelse. Apotekets temablad. Bare spørg er lige udkommet. Få bladet gratis. Bare spørg på apoteket. Mød Euro Disneys eventyrverden hos McDonald's. Bestil et Happy Meal og få en hamburger, friske sprøde pomfrits, serveret sammen med en iskold sodavand. Og en af de 4 Disney-modeller. Vær også med i familiekonkurrencen om en ferie for 4 til Euro Disney hos McDonald's. Nå, Jensen, går det godt? Jo, tak. Ja, det går ganske ud. Ja. Det er ikke. Oh, det er dejligt vejr med høj, flot, klar himmel. Ja, og det er jo snart vinter. Ja, for søren. Så skal vi rigtig sidde indendørs og hygge os i varmen, hva? Ja, varmen er god nok. Men synes du ikke, at omgivelserne... Nå, men er du røgn? Ja. Jeg kan ikke holde op med at ryge. Jeg skal jo holde varmen. Men du er måske blevet ikke ryger, hva? Ja, det er jeg faktisk. Hva? Jeg har fået fjernvarme. Fjernvarme.
En ren fordel. Evers for gode til at dele med hvem som helst. Nu sælger Superbrugsen Libero step by step. Forbedret kvalitet og flere bliver per pakke. Nu kun 129,95. Superbrugsen. Frisk med det hele. Også med prisen. Vi sender Europacup fodbold i to omgange i aften. Her kan de først følge en af kampene i turneringen for mesterhold, Lyngby mod Glasgow Rangers. Og 22.15 er TV2-sporten tilbage med blandt andet UEFA-cup-kampen i den finske by Mikkeli, hvor FC København møder det lokale hold. FC København og Lyngby kan i aften fuldende i triumf for dansk klubfodbold i de europæiske turneringers første runde. God aften og velkommen til en gang Europacup fodbold. AGF og Frem tog i går første skridt på vejen i den danske triumf. AGF satte AIK Stockholm under pres i anden halvleg. Og her sætter Stig Tøfting sig igennem, heldigt og dygtigt. Bolden havner hos Bo Harder. Og det må være en drøm at ramme bolden på den måde. Bo Harder var jo også matchvinderen i den pokalfinale, der gav AGF adgang til Europacupen. 1-1. Det bliver også resultatet, og AGF er klar til anden runde i pokalvindernes turnering.